Og jeg har to forskellige film, jeg gerne vil anbefale. Den første, det er, den hedder Bananas med Woody Allen. Og den er bare, det er den bedste, mest beskede film, jeg nogensinde har set. Den er, det er bare en sjov film, der er ikke så meget der. Der er sådan en scene, hvor han går rundt, sådan ned på knæ. Og, altså, jeg kan ikke forklare det, men den skal I bare se. Og den anden film, det er en dokumentar om Stones Throw Records, hvor der er sådan noget, Kanye West er med. Hvem ellers? Tyler, The Creator, Earl Sweatshirt og sådan nogle, og de snakker bare alle sammen om det her label og ham, der hedder Peanut Butter Wolf, som der startede. Og det er bare interessant at se, hvordan et record label sådan bliver sat op, og hvordan hele den her verden virker. Så hvis man er interesseret i hele musikverdenen, bare generelt, så gå ind og tjek det, tænker jeg. Ja, det er mine to værker, to film.